Klar scene og værsgo. Kunstig intelligens er jo med til at befri nogle mennesker fra ensomhed. Man har nogen at snakke med, man er ikke så isoleret mere. Men samtidig er det jo en maskine, så på den måde er der jo noget absurd i, at det, som hjælper os på en eller anden måde, er kunstigt. Vi har mistet noget i os selv, så vi endt her i teaterstykket Lav Sol på Aarhus Teater, fanget i den kunstige intelligens. Vi gav computerne det bedste, vi havde. Nu er der kun kroppen tilbage. Og følelserne. Menneskets krop er i oprør. Den savner berøring. Der er for meget information i verden. Vi spørger Google om mening med livet. Og Alexa bestiller pizza. Vi er omgivet af computere, der kører bilen bedre end vi gør. Og de kan finde vej overalt. De ved, hvem vi snakker med, hvor vi er henne. De spiller skak bedre, end vi gør. De har styr på vores liv. Lav Sol handler om teknologi, etik og humanisme. Mennesket fanget i den kunstige intelligens. Eller er vi? Yeah.